Hey, se nu der. Hop. Wow. Velkommen i skoven herude. I tåge. Det er sådan lidt Misty Mountains. Vi er i Vesterskoven. Vi skal ud og hoppe lidt. Det er lidt længe siden faktisk, man har været herude. Ude at cykle. Men nu skal det ske. Der er kommet noget, blevet ombygget noget på det røde. Og det skal vi ud og lege med. Vi skal lige varme op først. Og det gør man bedst på den længste nedkørsel. Så lad os prøve at komme ned ad den, og så se, hvad den egentlig kan. Det er så. Og der er primål condition herude. Lidt af fugtigt, lidt af vådt. Nu må vi se, hvad det kan, om det er for vådt herude. Der er i hvert fald nogle spændende spor her. Ui, den er fed, den der. Lidt og køligt i dag, det vil jeg sige. Så til den her del, hvor der altså er blevet klippet ret mange træer nede til højre. God lysning. Og Rasmus kan nok hjælpe motoren op foran, det er fem for galt. Kom igen, bare lægge en sten der. Ui! Nej, se nu der. Hop! Det ligger godt. Og der, ej, det er forkælet her jo. Tak for det. Og derude også faktisk. Jamen altså. Det er fedt, at de bliver pimpet lidt op på sådan en rute her. Og kan udnytte farten ekstra godt. Ja tak. Ja, det er godt i dag. Og det her super bøm her. Man skal lige trykke det godt i. Grønne afdeling. Åh, noget mudder. Det er bare lækkert. Jeg skal godt mærke det lidt i benene der. Sådan en kold start. Ind på sporet. Så I kan se, at man kommer ned fra stenen, så er der det hop her, hvor der er 1,5 til 2 meters penge her. Og så kører den ellers ind over alt det dejlige swing her. Så skal vi også lige over kigge på derovre. Så den starter ned ad nogle lidt slippy sten der, og så kommer hen til den her. Når man kommer hen, der er lige en lille forskel, så er det bare sådan en mudderhul nede i bunden. Øv! Men lad os da prøve at kigge på det her. Nede over den der. Og så er det her altså også blevet lavet godt om. Specielt den der, ups, hvor man før hoppede op i en rod. Det var ikke så sjovt. Den gode sten er stadig der. Så skal vi lige igennem det her mørke. Sådan der. Og så er den her også. Den er blevet lidt mere stejl, den der. Så man sådan der hopper op og klirer. Men jeg skulle mene, det var Lars fra Cyclesport, der har blandt andet gået rundt og gravet og hygget her. Det ser så godt ud indtil videre. Og så Rock Garden nedad. Der er forsvundet lidt. Den kommer igen. Wow. Det var lige for lidt ulækkert, det der jo. Så kom vi til det herude. Der.
svært spejlvind. Og det starter med et drop. Lille lækker stendrop ud. Nu er det lidt mudret i dag, så excuse the blades. Og der kommer desværre lidt af de her mudrede huller. Jeg tror, der har været gravet noget dren her, men det ligger altså rimelig godt flowy herhenad. Lille hop her, afsæt. Og så ned til afdeling 2 her. Lille hyggehøj, der er her. Og så kommer det første sådan en rigtig afsæt hernede, hvor der lige er en stenkikker ude i højre side. Hold op med sløring. Og så kan man bare tage den her. Og det er vel en 2,5 meters penge, det her. 3. Så kommer for det, som vi lige kigger på, så er der sådan en lille kikker der. Og så kommer vi hen til et godt afsæt her. Hvor man så kommer op og får godt fart på ned til svinget, der ligger der, og ned til de to hop, vi lige kigger på nu. Rasmus, han demonstrerer lige hoppet her. Ja, ja. Og så hen til det næste hop. Kommer lige en ekstra hurtigt her. Hvordan der. Og så har vi Brian, som er ret ny til cykling. Jeg tror, det var 4-5 gange, han rigtig var ude at hoppe, så det er faktisk ret godt klaret her. Not bad, Brian. Og så prøver vi lige min egen første tur ned, hvor ja, der er lidt glat her i indkørslen. Jeg vil altid sige, det er glat. Første tur, not that good. Okay, kunne godt gøres bedre. Men man kan se, at linjen den ligger faktisk super lækkert i flow. Så når mudder, det skræmmer mig bare lidt for, helt ærligt. Jeg har sådan en idé om cyklen, den bare forsvinder under en. Men kommer ned her, okay fart på, og kommer der ikke rigtigt. Kommer sådan næsten hen over det samme her, rammer lige bagenden yes. Der. Men lad os lige prøve at se, hvor jeg lige triller ned, og så kun fokusere på de to sidste hopper, hvor første gang her, jamen, der kommer jeg til at sætte alt for meget af. Man kan også høre, at jeg bliver lidt overrasket af landet ude i det mudder her. Og man tænker, det var vildt det der. Lad os lige prøve at se det fra siden. Ja, det er rigtigt, Christian. Det var slet ikke vildt. Der er ingen grund til at råbe op sådan der. Vi prøver lige igen en tur. Det der igen med at køre et hop isoleret set, det skulle gerne indbygge noget teknik, men det bliver faktisk bare værre og værre. Jeg prøver at lave sådan en bitte sidewhip. Rasmus var ikke imponeret. Prøv at se, hvor kedeligt det egentlig ser ud. Ja, det var ikke flot. Så må vi lige se, om vi ikke kan clear den lidt dernede. Prøver lige en tur selv her. Kommer ned. Får faktisk sat okay af. Næsten henover der. Lad os lige prøve at se det fra siden her. Ja, det er okay. Men jeg har stadig problemer med at komme helt op og stå og komme et fuldt ud til hoppet. Det må jeg huske. Jeg tager lige en sidste tur. Ja, nu begynder jeg lige noget. Bedre, bedre, bedre. Og det er fedt at kunne mærke den her fremgang her. Fra gang til gang. Lad os lige prøve at se her. Ja, står en lille smule mere op, men ikke helt nok endnu. Det kommer. Ja, lad os prøve den helt fra toppen. Og så se, om man kan tage alle sammen på en gang. For en ting, det er at tage et hop, man isolerer sig, ligger og kører, men kan man tage hele flowet med? Det må vi se. Lige her pedalerne. Fødderne godt i deres pedaler, så lader den her lidt fedtet indgang her. Drop her. Og så sende den. Ups. Den der næste. Også fint clear. Og så kommer den her der lidt stejlere. Sådan der. Ned. Og så hen over her. Ups. Yes. Lige omkring mudder. Og sådan der. Ja tak. Ja, det begynder lige så stille at gå lidt bedre med hop, men jeg vil også sige, at det hop her, det er ved at være rimelig tryg ved, fordi man kørt en million gange, så det er fint nok. De der kæmpe store hop i bikeparks, det behøver vi slet ikke prøve. Så er der rød med hop. Rød kanelkage, eller hvad den hedder egentlig. Jeg tror ikke engang, at den har et navn. Hop. Det er for det fede. Hop. Ja, tak. Lige på den her sorte satan her. Kan jeg huske den? Der er Rock Garden nede af. Ja, det er jo sådan noget, vi godt kan lide. Bitte hop der. Ja, meget fint sødt. Ja, fin tur. Vi endte med en knækket kæde. Man kan jo lære at køre SRAM. Men ellers, fin lille hyggetur. Fedt det nye. Ligger lidt bedre og lidt bedre flow og ting og sager. Og godt at ligge og øve lidt på. Der mangler lige en retur op. Hurtigt, sådan en hurtig retur op. Lars, kunne du ikke lige lave det til os? Det kunne være rigtig, rigtig fedt. Det vil jeg så gerne have. Ellers, så er vi glade ved det. Nu skal vi ud til Martin Nøjes, MTB Travels og have nogle pølser. Det bliver godt. Kan I hygge jer? Tak fordi I så med.